Vi skal faktisk lige tale om noget, der er en lille smule alvorligt. Jeg var for nogle måneder siden, der lavede jeg Klovnfilmen, og der, som er optaget delvis i Jylland. Og på vej hjem, der kører jeg med bilen, og jeg skal over ved Storebæltsbroen, og der holder jeg ind på et ret kedeligt sted i Nyborg, hvor man kan få nogle burger. Der er sådan et sted, hvor ligger Burger King og McDonald's og alt muligt. Sunset og alt muligt andet. Og der tænker jeg, nu sætter mig den, og det er en regnvåd dag, og det er lidt trist og lidt kedeligt, og der sætter jeg mig ind og spiser en burger. Og der, lige over for mig, der sidder der en fyr i militærtøj. Og jeg lægger mærke til, at hans fingre er anderledes. Den måde, han spiser burger på, jeg synes, det var lidt. Jeg tænkte ikke videre over det, og så kigger jeg ned, og så kan jeg se, at han mangler også begge ben. Og lige der slog det mig for første gang, hvilket viser lidt om, hvilken stor egoist jeg har været, at rent faktisk så er det her land i krig, og så kan man være for eller imod krigen, men der er faktisk nogle unge mennesker, som bliver sendt afsted, og som offrer sig, fordi vi synes, de skal gøre det. Og det rørte mig meget, og jeg tænkte, det bliver simpelthen nødt til lige, at vi skal snakke lidt om, at vi skal sørge for, at de her får der kommer hjem og har mistet både arme og ben, de får lidt støtte og lidt klapsalver og lidt medgang, og at vi også samtidig lige kan få afmystificeret nogle af de ting, vi går og tror, der sker, når man kommer hjem efter en krig. Så derfor har jeg inviteret to af mine gode venner, som begge to har været lidt uheldige i den krig. Så her kommer Thomas og Chris. Det er godt, jeg får lov at forlænge programmet en lille smule, for det var da en kæmpe klapsalve. Velkommen til begge to. Tak. Skal vi ikke lige starte ud med Chris? Og lige starte lidt tilbage. For et års tid siden, august, hvad var det, der skete? Jamen, jeg var ude og køre en patrulje, hvor at, mit køretøj rammer en idé, altså en vejsidebombe. Ja. Og bomben springer lige under mit sæde, så den river begge mine ben af på stedet, så vidt jeg får at vide. Jeg kan ikke huske noget fra selve ulykken, så rører jeg til felthospitalet og blev opereret der. Og det vil sige, du er fuldstændig, jeg vil sige blank, du kan intet huske, næste husker, hvor det er henne? Jamen, det er sådan nogle mærkelige ting. Jeg var meget på morfin i starten, så det er sådan noget med, at jeg fik sygeplejerskerne til at made mig, og de skulle holde mig i hånden, Kan du det bare morfin? Jeg ved godt, hvad du har gang i det. men det er bare sådan lidt svævende-agtigt, kan man godt. Jeg kan ikke huske billeder. Og Thomas, du er jo med, fordi du er formand, i hvert fald med i de amputerede forening. Hvad er det, den hedder? Amputant? Hvad kalder I den? Amputationskredsen er ikke formand, jeg er bare kontaktperson. Du er kontaktperson. Og hvorfor er det, du er med? Altså, I er jo venner. Ja. Men derudover, så er der faktisk også en grund til, at du er med rundt, når Chris kommer rundt. Jamen, det er, fordi jeg er kontaktperson for amputationskredsen. Ja, og der er nemlig noget med, at nogle gange, når folk retter henvendelse, ligesom jeg gjorde, siger, kunne ikke tænke at komme på Aloha, så er der nogle andre mennesker, som siger, kunne vi ikke lige få dig ud, og så kunne vi sælge noget tøj på, at vi står ved siden af en krigsveteran. Er det rigtigt? Ja, men der er mange, der prøver at udnytte den status, at de er sårede veteraner. Og der har vi lavet den aftale internt, at når der er nogen, der gør det, jamen, så prøver vi at sætte lidt flere ører på, og derfor blev der også sat lidt ører på dig. Ja, det er klart. Jeg vil lige kontrollere en gang. Du mistede i en ulykke, en faldskærmsulykke. Det er rigtigt. Som er lidt længere til siden, men du er så kontaktperson for Chris. Chris, så kommer nu er du tilbage igen her. Ja. Og jeg synes, vi skal lige tage en lille snak om de ben, du så har fået. Ja. Fordi jeg vil lige sige, nu er man selv sådan lidt en gadget-freak. Og de ben, du har... Nogle meget gadget, ja. De er jo... Jeg troede jo, inden vi mødtes, at det var nærmest træben. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, det er jo en ret smart opfindelse, der er her? Jamen, det er et computerstyret knæ, et hydraulisk computerstyret knæ, hvor man har en masse computerprogrammer, der som så styrer benet. Så for eksempel, når jeg skal sætte mig ned, så bukker jeg ikke bare sammen, gå på trapper og sådan nogle ting. Så går den og hjælper der og understøtter
Sørg for, at man ikke får slidskader, kan være aktiv. Men hvordan i alverden kan en computer regne ud, hvad du har tænkt dig at gøre? Hvordan fungerer det? Det gør den ved, at der sidder en masse sensorer inde i den, så når man bliver koblet til computeren, så kan man se, at der kører sådan en masse bare op og ned, så står man der, men jeg står der stille. Så kører man bare frem og tilbage, og det ser helt mærkeligt ud. Så står den og analyserer en, så hvordan man står. Og det vil sige, at de her ben, hvor lang tid tager det for dig at sætte dem på? Ja, det er et splitsekund. Jeg tager ikke strømper på, så jeg smider benene på i stedet for. Vi kom til at... Vi snakkede... En af de ting, som vi har snakket om før, som jeg synes faktisk, for du siger det med strømperne der, og så siger jeg til dem, du har jo, der er jo strømper på i dag. Ja. Og så siger jeg, hvorfor har du, først sagde jeg, hvorfor helvede har du shorts på? Og så kommer jeg jo i tanke om, at det er jo faktisk lidt ligegyldigt, hvad du har på, ikke? Ja. Du kan ikke mærke kulden, det er det, jeg siger. Nej, kun længere op. Men hvad med strømperne? Der er jo en idé i de strømper. Jamen, det er jo, jeg har silikonefødder. Okay. Så og de er så skide besværlige at få på. På skoen, eller hvad? Ja. Okay. Ja, skoen, ja. Men hvor tit skifter du strømper? Så? Jamen, det er faktisk min første par, siden jeg er kommet til skade, så siden sidste december. Du har på et år nu. Ja, så... Yes. Hvordan er det, når vi sidder og snakker om sådan noget her? Fordi jeg ved med jer, at det er okay, men hvordan har mennesker, som I ikke kender, I møder på gaden, hvordan reagerer de, når de ser dig med et ben, eller dig, der kommer på de to Transformers-ben, du har der? Hvordan reagerer folk? Jamen for eksempel, når man kommer i kørestolen, jeg har ikke mit ben på i dag, og når man kommer kørende i kørestolen, man er ude at have en lægen og købe nyt tøj, så har man en med, og i stedet for at de taler til mig, så taler de lige over hovedet. Ja. Eller også så står de og kigger mig ned i hovedet, og så råber de som om, at jeg er døv. Og det er benene, jeg mangler, det er jo ikke ørerne. Så... Har folk svært ved ligesom at stille spørgsmål også om, hvordan det fungerer og så videre, eller? Ja, det må man sige, at når forældre kommer gående med deres børn, så trækker de dem efter sig, fordi der er ikke nogen, der skal spørge om, hvorfor har mange af ham der benene? Ja, det forældrene bliver flove, ikke? Ja, det er det. Okay. Der er ikke noget at være flov over. Så nu, Chris, du er en ret flot ung mand her, ikke? Ja, tak lige med. Jeg er sgu ikke ung, men tak for det. Men flot, men hvor gammel er du? Jeg er 22. Du er 22, og nu ved jeg godt, hvad der rører sig inde i hovedet på en 22-årig. Vi kan vel godt, grunden til, vi også er, det er for at snakke om nogle af de ting, som folk ikke normalt tør snakke om. Hvordan kan man, er der noget lidt, kan man, kan det kan man sagt. Er der lidt fjæs i sådan et par ben der? Man kan være, det kan godt blive... Det kan godt lade sig gøre, eller hvad? Ja, det kan det sagtens, ja. Det er jo benet, man mangler, Kasper. Er det rigtigt? Ja. Jo, sagtens det... Førhen der var jeg bare scooterfjæset. Nu er jeg en mand med personlighed og erfaring, så... Sådan. Men det er... Vi skal huske på, at I er nogen, som har en stærk psyke og er kommet videre. Det må være en kæmpe omvæltning i ens liv, når sådan noget her sker. Og vi har jo snakket om før, at der er også mange gener ved det, men vi prøver ligesom på at få lidt de gode sider frem i dag. Men jeg vil lige høre en gang, fordi en ting, som jeg tænker på, at når du vågner der, og dine ben er væk, hvordan tror du, fremtiden kommer til at se ud der? Jamen, det er jo kun et gangbesvær jo. Ja. Så det ser rimelig lyst ud. Ja. Jamen, nu gør det. Ja. Nu gør det vel egentlig, får man erstatning og så videre? Og... Ja, man får noget, ja. Så du er faktisk klar til at gå videre med en uddannelse, eller hvordan skal det foregå? Ja, jeg håber på at komme på HF her til august. Okay. Eller til januar, mener jeg. Ja. Så det er igennem forsvaret stadig ansat der. Godt. Jeg vil sige endnu en gang tusind tak for det, I har offret, og tusind tak, fordi I gad komme her. Jeg er rigtig glad for at møde jer. Det er det kæmpe tøj. Super.